Hej og velkommen til, velkommen igen. I dag vil jeg vise jer et gratis spil, som hedder Ace of Spades. Vi tager bare grøn hold. Ace of Spades, det første indtryk, det første jeg tænkte på, da jeg så det her spil, det var Minecraft. Og I kan vel allerede, I kan se godt ret ud, hvorfor. Fordi det hele er firkantet, og fordi du kan bygge med blocks. Og så hvis du ikke slår på dem. Der er just nok. Nej. Nå. Ja. Du har en skovl, blok, det kan være du vælger, og en håndgranat. Jeg vælger altid riffel, fordi det er det bedste. Maskingeværet synes jeg er rimelig meget upræcist. Og shotgun, den er også god nok med at tage riffel, fordi at det er den mest præcise, og den skader helt godt. Og på grund af at den har sådan sigte, som den har, den der runde cirkel der, den har det er præcis det samme sigte, som maskingevær har. Så tænker jeg bare, ja, og så er den også rimelig nem at no-scope med, så jeg kommer rimelig tæt på fjenderne. Der var der en. Headshot fik jeg. I kan se der, hvor der står med rød skrift. Der kan se, at jeg lige fik en med headshot. Og hvis I kan se det, så sidder jeg på Gamersen.dk, og det var fordi, at jeg downloadede det spil, da jeg lavede video på Gamersen.dk. Kan jeg lige ramme ham der, eller hvad? Nå, nej, helt ærligt, mand. Kan jeg lige ramme ham der? Jeg vil have ham. Kom nu. Ah, der, det var godt. Nej, så skal jeg reload. Ja. Og rigtig mange tak for... Tja, vi kan lige hurtigt se det. YouTube. Jeg har lavet accountet i dag. Jeg har lavet en video. Det er det så nummer 2, men jeg har fået 3 subscribers. Og det er folk, som var på, der abonnerede på mit Gamersen.dk, og jeg er rigtig glad for, at I subscriber mig igen. Så ja, det var bare ja, tak. Og lad mig se. Og hvis der er nogen af jer, der vil se noget specielt gameplay, specielt spil. Jeg skal nok lave en Minecraft Let's Play på et tidspunkt. Jeg har næsten lige tænkt, inden jeg starter på, om jeg skulle lave en Let's Play, eller om jeg bare skulle nu, eller om jeg skulle lige vente lidt. Og jeg valgte så at vente lidt. Ja, vi kan godt lige prøve at tage et andet våben. Nå, okay, det kan vi ikke nu. Ja, hvis jeg har nogle idéer, hvis der jeg skal nok lave Minecraft Let's Play, hvis jeg kan sige det. Og så har jeg tænkt over noget. Og det er bare at lave sådan noget, der hedder eller spiller lidt, og det er gå ud på, at jeg sådan finder et eller andet random spil. Det kan også godt være, at jeg spiller et spil som for eksempel Counter-Strike Source eller et eller andet spil, og så spiller jeg bare lille gameplay, eller det er jo næsten egentlig bare det samme som en commentary. Men ellers så kan jeg lave
en serie i det her. Ja, okay. Jeg tror bare, jeg laver en serie i det her, hvad hedder det, ja, i Ace of Spades, og ja. Så påner lige heroppe. Støt dig med dig, mand! Ej, jeg hader reload, mand. Tusind tak igen for, at jeg allerede har fået 3 subscribers. Og hvis der er nogen af jer, der vil dele min video eller min YouTube-account, så jeg bliver glad for, hvis I gjorde det. Jeg tror, I tager noget SMG. Hvis I lige reklamerede det på min kanal, eller eller et eller andet. Det kunne være rimelig nice. Eller det kunne være rimelig godt. Ja. Kigger I, hvor lang tid vi har optaget. Vi har optaget 6 minutter, okay. Jeg er ikke helt sikker på om... Altså på Gamersen.dk, der kunne jeg uploade til over 15 minutter. Jeg er ikke helt sikker på, om jeg stadig kan. Eller om jeg stadig... Det mener jeg nok, jeg kan. Fordi at... Hvis du ikke er... Ja, du skal egentlig bare... bekræfte dit konto ved at du giver YouTube dit telefonnummer, og så sender de dig sådan en kode af det eller andet lort. Eller ja, det gør jeg i hvert fald på Gamersen.dk, men nu tastede jeg mit telefonnummer, så jeg tror godt jeg kan lave videoer til over 15 minutter, så jeg skal ikke sådan rigtig være bange for at lave i den for lang tid, men stadigvæk jeg skal også passe på, at den ikke bliver for lang. Men jeg synes, der er for lang tid at uploade den på YouTube. Ja. Så ja, der er vist, jeg ved ikke, hvor meget der er at sige igen. Så jeg tror måske lige vi spiller lidt endnu. Og så stopper jeg gameplayet, og så ja, så også lige reloader her. Og noget god idé, synes jeg. Headshot. Jeg synes Ace of Spades, det er sjovt nok til lige at spille, og det er også, hvis du mangler noget at lave videoer med, så eller hvis du mangler noget at have et gameplay til, så er Ace of Spades altid en god udvej, fordi at ja, det er rimelig sjovt at kigge på, så pludselig det er gratis. Ja, altså jeg har Saints Row 3, men der er lidt det. Jeg lægger en lille smule, og så hvis jeg begynder op til med fraps, så lægger jeg mere, og så gider jeg ikke at lave let's play med det. Og grund til at jeg ikke gider at lave let's play med det, det er på grund af at jeg ja, det er at så skal jeg stort set op til hver gang jeg spiller sådan. Ellers så kan der være, der er sket et eller andet, som så tænker jeg, what, hvad er det, der sket her? Og derfor gider jeg ikke at lave. Når jeg har gennemført Saints Row, så kan det godt være, at jeg laver en let's play. Hvis så er der ikke sådan, så kan jeg godt, ja, bruge tid på det. Ja. Lige nu der er noget til, tror jeg, klaret. Ja, til jer, der kender Saints Row 3, eller har prøvet eller har det, så er der det der politi, der hedder Stark. Og der har jeg klaret 3 eller 4 missioner med dem, så der er alligevel lidt vej nu til at gennemføre det. Men
Ja, jeg skal se, hvor lang tid jeg optager nu. Jeg optager 10 minutter. Okay, ja, så der var vist ikke lige sådan... Der er vist ikke mere, så jeg tror, vi siger farvel nu. Og ses næste gang i The Other Gameplays. Ka-ching!